Gammel Skagen med de gule huse og røde tage. Skønne, skønne Gammel Skagen. Og selvfølgelig min egen arbejdsplads, Ruts Hotel, den hvide bygning i midten, som nu desværre er lukket lige i øjeblikket, ligesom i Danmark. Men så er der rig mulighed for at gå en tur, og det har jeg tænkt mig at lave nogle YouTube-videoer med nogle gode ture. Dagens gode tur vil faktisk være ned af Flagbakkevej, som vi lige ser hen her. Og næsten op ved hovedvejen, der kan man lige dreje det ned af Kanalvej, hvor skiltet Stranden 2 jo står. Og det er faktisk, ja, vi kalder det lokal munden, der kalder vi den strand, der er nede for den anden af Kanalvej, kalder vi simpelthen for Stranden 2 på grund af det skilt. Og når jeg kommer ned på stranden, så vil jeg fortsætte ned til fælden. Nå, der er lige nogle dyr. Der kan man bare se. Men så vil jeg fortsætte ned til fælden. Og så op, inden op på sømærket. Hvis du ser med på Facebook, så stopper videoen om et øjeblik. Men der er et link ind til en YouTube, vores YouTube-kanal. Og der kan du se hele gåturen. Så til jer, der kun ser med på Facebook, have en god dag. Og vi ses forhåbentlig snart her i Gammel Skagen. Ja, til jer, der stadigvæk ser med og med på YouTube. Nu går vi så lige ud på en lille gåtur. Der er næsten helt vindstille i dag. Så regner faktisk med, at jeg kan lade lydfilen stå. I går dagens gåtur, der måtte jeg jo lægge lidt musik på i stedet for. Simpelthen fordi, at vinden gik i mikrofonen. Men jeg har altså ikke tænkt mig at snakke hele turen igennem. Men lidt kommentar hist og pist. Ellers håber jeg selvfølgelig, at I nyder videoen med smukke Skagen-lys. Jeg snøfter lidt en lille smule, men jeg er altså ikke syg. Det må man nok hellere skynde sig at sige i disse tider. Men selvom det ser meget smukt og forårsagtigt ud, så er det faktisk bidende koldt. Jeg tror ikke, temperaturen er ret meget mere end 2 grader. Men det føles faktisk lidt varmere, fordi når man er ude i solen, og det er vindstille. Og der har faktisk smidt handskerne. Den hvide bygning, vi ser her frem for, det er Højengran, en af de mange timeshares, vi har her i Gammel Skagen. Den ligger så lige i udkanten af Gammel Skagen. Men de mange timeshares, det gør jo, at vi faktisk i Ruts Hotel, i Ruts Brasserie, faktisk har gæster året rundt. Som Gammel Skagen jo, som I jo efterhånden nok godt ved, er en lille idyllisk landsby med blot 18 fastboende. Jeg er faktisk lige ved at tro, det går ned til 17. Men i hvert fald ikke særlig mange, der bor i Gammel Skagen. Men vi har altså folk, der gæster timeshares året rundt. Og det er jo ferielejligheder. Så nogle uger, så kan vi godt mærke, at der er mange timeshare-gæster, der selv laver mad i køkkenet. Og nogle uger, så skal de altså ud og spise på Ruts Brasserie flere gange om ugen. Det er fint. For at se på gårdagens gåtur med solopgang på grenen, at der var på YouTube, var der lige godt 100 visninger. Jeg ved selvfølgelig ikke, når jeg laver sådan en video, der er et kvarter og halv times varighed, om der overhovedet nogen, der gider at se, at en mand, der bare går og filmer en gåtur. Men jeg synes faktisk, det var en ganske begivenhedsrig gåtur i går.
Ikke bare det her med, at man kunne se, hvordan lyset det ændrer sig i forbindelse med solopgangen, men starten i en let skumring. Og et kvarter senere var Skagenlyset jo for fuld blus. Men undervejs, så kan man også se, hvordan søen på grenen, der er faktisk meget oversvømmet på grenen. Og så fik vi også lige besøg af nogle sæler, der kom hoppende. Ja, i dag der har vi så allerede set nogle dådyr. Det er måske ikke, fordi det skal være en politisk video, men det kan være, det er en af konsekvenserne af det, der sker lige i øjeblikket, den situation i øjeblikket. At vi måske får lidt indtryk af, at dyrene får mulighed for at have naturen mere for sig selv. Jeg cykler herud fra Skagen. Det gjorde jeg faktisk på hovedvejen. Der er ikke nogen cykelsti på hovedvejen. Altså inden for Skagen og så ud til Flagbakkeveje. Men der var ingen biler. Jeg så tre modkørende i dag, og der var ingen, der overhalte mig. Så jeg er lige ved at tro, at vi kommer til at gå ned ad Flagbakkeveje uden at møde nogen bilister. Det er ikke den mest trafikerede vej, men der plejer altså altid at være folk på vej til Gammelskagen eller fra Gammelskagen året rundt. Men det er jo positivt, at og stor cadeau til alle danskere, at der bliver lyttet til både vores dronning og statsminister siger. Det er vigtigt, det her. Men apropos det med, at grenen var oversvømmet, så er jeg faktisk lidt spændt på at se, om den her god tur overhovedet kan lade sig gøre. For hele vinteren, der har kanalveje har faktisk haft navn på kanalveje, har været lidt mere berettiget, end den egentlig burde være. For den har været så oversvømmet, at man ikke kunne køre ned for enden af vejen. Så jeg er lidt spændt på at se, om jeg overhovedet kan komme ned til stranden via kanalveje. Så kom vi så hen til vejskiltet, hvor der står bare, der er 2 kilometer til stranden. Og nu hedder lokationen, destinationen hedder simpelthen Stranden 2 nu, i folkemunden her ved Skagen. Det synes jeg, det er lidt sjovt. Jeg ser lige, hvordan alt det bliver grønt. Foråret er her i hvert fald. Og det havde vi jo godt nok glædet os til at byde mange gæster op her, dagen op til påske. Byder jeg velkommen til forår i Gammelskagen. Det får vi forhåbentlig snart mulighed for at kunne gøre igen. Så kom der alligevel en bil.
Da jeg i går morges cyklede ud til grenen, der det var selvfølgelig også klokken 6 om morgenen. Men der føltes det godt nok også lidt som at være Palle alene i verden. Fuldstændig mennesketom. Så lige en enkelt cyklist nede ved banegården. Og så blev jeg ellers mødt af fire dådyr, der gik på vejen. Ude, på vej ud mod grenen. Og ude på grenen, der er praktisk talt også altid mennesker over og rundt. Det var der ikke i går. Det var kun sælerne. Nu kan se, nu kommer der en motionist løbende hernede, så jeg tror faktisk lige, at jeg stopper videoen. Og det er egentlig sådan en relativt kedelig lige vej her. Så jeg stopper lige videoen, så tænder jeg igen, når vi har passeret ham. Ja, så er vi tilbage igen. På vej ned ad Kanalvej. Som sagt, jeg er lidt spændt på at se, om det rent faktisk er en kanal. Om der er en kanal på Kanalvej i dag. Jeg kan i hvert fald se vandspejlet. Vandspejlet er faktisk generelt i hele Skagen meget højt i øjeblikket. Og der har faktisk sådan før i tiden, for 20-30 år siden, har der faktisk været en kanal hernede. Den lå vist nok, så vidt jeg ved. Her mellem Kanalvej og Gammelskagen. Og det har jeg ladet mig fortælle, at det vil man altså bygge igen, eller lave igen. For vandspejlet generelt i hele Skagen er meget højt. Og man kan se ind i Skagen by, hvordan cykelstier næsten konstant er oversvømmet. Men nu har det selvfølgelig også været en vinter, hvor vi har fået meget vand. Nu får vi se. Det er jo kendetegnet ved hele Skagen Klitplantage. Det er jo noget. Ja, det er jo stivt. Det føles jo ikke som Danmark. Der er ikke mange bøge, der spejler sig i bølgen blå her i Skagen Klitplantage. Det er meget goldt. Og nu kommer vi så ned, nu kan vi se klitryggen hernede. Der er ikke ret meget andet, der kan gro her end en krat i skovområdet. Det er jo så ført op på det her med, at Skagen er lidt udansk. Det er altså noget, jeg synes, der er finurligt, for det er mange af vores gæster, meget forståeligt, kommenterer om, at Gammel Skagen, det er så dansk og så dejligt. Det kan jeg jo ikke give dem ret i. Men det er jo som sagt, det er fuldstændig atypisk dansk. Der er jo ikke andre steder i Danmark, hvor vi har de her gule huse med røde tag, en hældning på 45 grader, og de hvide blonde på tagryggen, og landskabet. Jamen som sagt, der er ikke nogen bøge, der spejler sig i bløben blå. Det bukker sig ikke i Bakkedal, som øens lærer jo skrev i Det er et yndeligt land. Jeg tror altså, Gammel Skagen kan et eller andet, hvor vi har en idyl, hvor vi kommer til at drømme om et Danmark, som vi gerne vil have det. Det tror jeg, det er noget af det, som Gammel Skagen kan.
godt nok sjældent, at der er så vindstille, som der er lige nu. Der er i hvert fald en barrikade hernede. Men jeg fornemmer det lidt. Jeg tror da ikke, det er oversvømmet. Men den er spærret for bilister. Og nu kan jeg begynde at se vandet. Hold op, er det vand? Det er simpelthen en sø, der er hernede i Skagenklit Plantage. Nå, jamen hensigten var jo faktisk at komme op på den klitryg der. Det ser faktisk ikke ud som, man kan det. Hold da op. Der er simpelthen kommet en sø. Se, nu er der nogle udfordringer. Ja, den er god nok. Kanalvej, det er blevet en kanal. Der er en alternativ rute herovre.